Den 12. september bliver en festdag for hele grænselandet, når hans kongelige højhed, kronprins Frederik, skyder Royal Run, Sønderjylland, i gang med et kæmpe brag. DK Syd har talt med hans natop, der er formand for Dansk Idrætsforbund, om vigtigheden med et event som Royal Run, og hvordan Royal Run skal hjælpe flere danskere op af sofaen og på med løbeskoene. DK Syd besøger verdens eneste ringridermuseum i Sønderborg for at blive klogere på ringridningens historie, museet og den vidt berømte ringriderfesten i Sønderborg, som markerer museets første 25 år. Vi tager også turen hjem til Hans Nikolajsen for at lære regler og overvære træningen op til ringriderkonkurrencerne. Og vi har talt med Jakob Moos fra Wohlenberg Vinhandel om, hvad ringriderfesten i Sønderborg betyder for områdets handel. Normalt foregår Nordens største ringrider- og folkefest i Sønderborg som en kæmpe begivenhed med ringridersport, optog, orkestre, tattoo, tivoli, cykelringridning for børn og selvfølgelig de velsmagende og lokalt producerede ringriderpølser. Ringriderfesten i Sønderborg gennemføres i 2021 ikke i sædvanlig omfang grundet corona. Dog blev selve ringriderkonkurrencen gennemført. Til gengæld fik Sønderborg i år et flot gavlmaleri. Og på ringriderpladsen opnåede Hans Nikolajsen endnu en gang æren som årets ringriderkonge. Vi bringer nu en helt ekstraordinær udsendelse for at meddele, at DK Syd søger nye unge journalisttalenter til oprustning. Det fremgår af en pressemeddelelse, hvor DK Syd uddyber, at man som journalist på TV-redaktionen får helt unikke oplevelser og kommer med bag kulisserne, når f.eks. Sønderborg Hus og mejeriet slår dørene op til fest, eller når kanalen skal have kommentarer fra politikere som Margrethe Vestager og Kristin Jensen. Vi stiller nu om til vores proaktive, frivillige journalist, Signe Svane Kryer, som er med live fra Rådhuspladsen i Sønderborg. Signe Svane Kryer, hvorfor har du valgt at være proaktiv frivillig hos DK Syd? Jeg er proaktiv frivillig hos DK Syd, fordi jeg har planer om at søge ind på medievidenskab til sommer. Og DK Syd giver mig mulighed for at prøve kræfter med mediebranchen. Og derudover så har vi det rigtig sjovt samtidig, og jeg får en masse erfaringer og gode oplevelser. Og tak til mig. Hvis du har en journalist i maven, der venter på at komme ud, eller hvis du vil forsøge dig med mediebranchen, så er dette chancen for dig. Du bliver en del af et socialt, engageret, professionelt og loyalt hold, hvor vi alle løfter i flok, og du får professionel sparring og chancen for at komme på regionalt og landsdækkende tv. Kunne du tænke dig at høre mere, så kontakt DK Syd igennem vores hjemmeside dksyd.dk eller kig ind forbi redaktionen på Store Rådhusgade 9A, afslutter DK Syd i deres pressemeddelelse.